Hej, velkommen igen, og det er Antons Føde. Og i dag er der fuldstændig many hacks i MV3. Se her, lyddæmper i luften. Der er lyddæmper på. Man kan ikke høre den. Hvis jeg lige skruer op lidt for fjernsynet. Og når I går ind på våbnet, så er der fuldstændig moddede hacks. Så det coole våben, I skal se, det er det her. Det er ret cool. Det er sådan en side her. Så det andet, det er, hvad det hedder, det våben. Se. Og så når du skifter her. Og den her. Og sådan der. Og hacket, det er ikke fake på grund af, jeg kan scavenger, jeg kan skyde med det og det hele. Og der er en lyd der bare i luften. Der er en lyd der bare i fucking luften, man. Og hvad var det jeg sagde? Hvor det lidt ned. Og jeg ved ikke om den lyd, den må stadig følge efter mig. Det er faktisk ret uhyggeligt. Der er en AC-130, og alle våbne, de er næsten moddet. Eller det er de jo. Undtagen lige den der, jeg selv havde. Og I kan lige prøve at se våbnene, hvis det er det. Det er sådan her. Sådan hedder de. Og det her, det er den første klasse. Næste, og næste, og næste. Det her, det er min klasse, den er jeg selv lavet. Og sådan noget, ja. Og det vil, hvis I gerne vil, hvad det hedder, have mig som ven, så er jeg lige her. Jeg er lige præcis der. Jeg hedder Dr. Richter. I'm a fucking pack. Ja. Yeah. Og så ser sådan der ud. Og I kan bare adde mig, hvis det er det, og det er fucking meget hack, det her. Ja, ses! Og husk at subscribe og like og alt det der. Og ses med jer næste gang.